Man tog ligesom en, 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 en længdeparallel ned igennem den persiske golf og sagde, at hvis man, var, hvis man var vest for den, så var man inde i krigszonen, og hvis man var øst for den, så var man uden for krigszonen. Og vi er jo tilbage i 1990, og, og da besluttede den daværende danske regering med Uffe Ellemann som udenrigsminister, at Danmark skulle deltage med en korvet. Øh, og øh, på det tidspunkt, der var jeg på korvetten Peter Tordenskjold, hvor jeg var operationsofficer. Og øh, der gik diskussionen på, så var en af korvetterne skulle så afsted, skulle det være Olfert Fischer eller skulle det være Peter Tordenskjold. Og vi var på adoptionsbesøg i Kolding, husker jeg, med korvetten Peter Tordenskjold, mens den her diskussion den bølgede, og det var op i hver eneste radioavis, at man drøftede det her inde på Slotsholmen. Så vi satte os ned, og så skrev vi en liste over, hvad vi skulle have med dernede, hvis det blev aktuelt. Og det var alt fra, fra solbriller og solcreme til Link 11 dataudvekslingssystemer, og identifikationssystemer, og ekstra køling, og alt, hvad vi sådan kunne komme på. Så det skrev vi på en lang, lang dosmerseddel der var ikke noget at gribe i, altså jeg tror den, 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 seneste, den seneste operation man ligesom kunne, kunne forholde sig til, det var vel uh, Jutlandia eller sådan noget, så, så, så der var jo i virkeligheden ikke rigtig noget, hvor man kunne rykke ud i skuffen og sige, hvad gjorde vi sidste gang. Og den der liste, vi sad og lavede over i Kolding, den endte simpelthen med at blive Søværnens indkøbsliste til operationen i golfen. Så alt fra solbriller til Link 11 blev faktisk købt. <laughs> det var jo nogle skibe, som oprindeligt var designet til og sejle inden for linjen Lindesnes Texel, altså baltisk skibet der var bygget til til Baltikum og til at sejle rundt i Østersøen. så det at at de skulle på langfart og sejle ned i de varme lande, det var, det var det krævede en del en del omkalfatringer. Vi havde jo øvet os i, hvordan slaget i Østersøen skulle slås. Og nu skulle vi så ned og være med i en, en koalition, som jo, som jo bestod af rigtig mange ikke-NATO-lande. Så, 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 alene det, alene den omstændighed, var meget anderledes. Og, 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 og så var det jo i virkeligheden jo sådan en, en, en embargo-operation, hvilket jo også var, var relativt nyt for, for os. Dengang vi, vi forberedte os på at tage derned, der, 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 arbejdede vi jo med et risikoscenarie, der kunne blive til hvad som helst. Og bare, bare sådan en detalje som, som, som risikoen for at, at, støde på en drivende mine, som, som, jo var en af de midler, som Saddam Hussein bragte i anvendelse, bare smid 2. verdenskrigs hornminer ud i vandet og lod dem drive med strømmen. Det var jo en risiko, som vi blev nødt til at forholde os til. Så hele, den der forberedelse af hjemmefronten, øh, af, for, af familierne og, og vores børn og vores koner videre og mænd og hvad der nu var, øh, det var i virkeligheden nøjagtigt det samme som i dag. Øh, fordi øh, den der, det der paradoks, at den der skal sendes afsted, er i virkeligheden den der er mindst urolig, fordi man ligesom har sin faglighed og sin professionalisme og, og pakker sin øh, eventuelle frygt ind i men med dem, der bliver tilbage herhjemme de, dem skal der jo tages hånd om på en eller anden måde. Og også der var det helt nyt. Altså, der var ikke pårørende netværk og alt det, hele det setup, som vi efterhånden har udviklet på grund af vores langvarige internationale engagement i alle tre i verden. Det var bestemt alvor for os, fordi at det var jo en operation, som der var jo ikke rigtig nogen, der vidste, hvad kunne det ende med. Man tog ligesom en, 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 en parallel ned igennem den persiske golf og sagde, at hvis man var, hvis man var vest for den, så var man inde i krigszonen, og hvis man var øst for den, så var man uden for krigszonen. Det var ligesom definitionen, som blev truffet i Folketinget for at få en bred opbakning i Folketinget til, til, til at vi blev sendt afsted. Men rent operativt gav det jo overhovedet ikke nogen mening, fordi det var faktisk mindst lige så farligt at ligge tæt på Iran, så længe man ikke vidste hvad de, hvordan de ville reagere. Og de sendte jo ofte patruljefly ud i hovedet på os, med meget, meget lav varslingstid. Så, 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 så operativt at det ikke mening at definere noget som farligt og ufarligt. Der var jo dem, der mente, at hvis der blev krig, så skulle vi sejle vores vej. Altså simpelthen se at komme væk. Og jeg kan huske, at Svend udtalte de berømte ord, at så vil korvetten jo nok også bare sejle i vejen. Og det var så noget, det støtter os jo voldsomt på manchetterne, fordi vi jo opfattede os selv som, som, som meget professionelle. Men, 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 men det var den debat, der bølgede, og det endte så med, at det blev besluttet med den her længde parallel og så længe vi var øst for den, så kunne vi blive dernede. Og det vil sige, at vi, vi kunne sagtens finde på meningsfyldte opgaver, også efter krigsudbruddet, så det var rigtig fint.